Jeg har lavet en video omkring, at Israel var gået i gang med at, sælge nybyggerier eller bosættelser, ulovlige bosættelser i det område, som de lige nu er i gang med at totalbombe, imens at hele verden kigger på. Og så er der en, der spørger, om jeg spreder fake news. Og det skulle da være første gang. Jeg ligesom videregiver bare, hvad jeg læser på nettet. Men fordi jeg i den her video glemmer at vise de screenshots, der nu er, så laver jeg lige en tilføjelse her. Det her, det er fra et israelsk byggefirmas hjemmeside, Horizon Hof. Jeg tror, det betyder Golden Mountains. Det kunne også godt ligne det på billedet. Det står på hebraisk. Jeg har lige taget det på min telefon, men du kan åbne det på i din browser, og så slå Google Translate til på engelsk, så kan du læse alt det her. Men det her, det er deres smukke nye bosættelser, som de er gået i gang med at sælge. Og baggrunden ser jo bare naturskøn ud, må man sige. Det her, det er deres hjemmeside, Horizon Hof heroppe. Det er deres hjemmeside. Og så har de sådan en overskrift her, nuværende projekter. Og så er det ellers bare bosættelse på bosættelse på bosættelse. Der står bynavnene, og så står der, hvor du kan få den her skønne, ulovlige, internationalt anerkendt ulovlige bosættelse hen. Når det så er sagt, den her kommentar, jeg sætter pris på den, fordi jeg glemte ligesom at screenshotte, hvor jeg havde set det henne. Og det skal man skal ligesom være opmærksom på, det jeg ser, at det er dokumenteret. Men nu fik du dokumentationen, det står på deres Facebook-side, og de er ikke det eneste israelske byggefirma, der lige nu er i gang med og lave skitseringer til bosættelser, ulovlige bosættelser i det område, som vi lige nu er ved at totalbombe. Så tak for kommentaren.